700.000 tons, så meget mad går hvert år til spilde i Danmark. Men det er der heldigvis nogen, der prøver at lave om på. Projektet Madkassen holder til i Frivillig Fredensborgs lokaler i Humlebæk. Tre gange om ugen samler de overskudsmad ind fra forretninger i lokalområdet. Bagefter kan økonomisk trængte borgere så komme forbi og fordele maden. TV Kronborg har besøgt Frivillig Center Fredensborg for at høre lidt nærmere om, hvad Madkassen er for noget. Madkassen er en forening, som startede for halvandet år siden. Madkassen arbejder på at mindske madspild og hjælpe økonomisk trængte borgere. Og det, det gør vi ved, at vi samarbejder med lokale forretninger, om at hente mad, som alligevel skulle have været kasseret. Det vil sige den der bakke æg, der er blevet tabt på gulvet, hvor det ene ikke er gået i stykker, og som forretningerne ikke længere kan sælge. Eller frugt og grønt, som ikke er så pænt længere, hvor vi sorterer alt det grimme fra, eller det rådne fra, og så kan vi sagtens bruge resten. Og så deler vi det ud til økonomisk trængte borgere, det vil sige, at borgere, som har svært ved at få enderne til at mødes økonomisk, som har svært ved at få råd til mad eller råd til sund mad, de kan komme og hente maden i madkassen gratis. Maden får de fra lokale forretninger, der alligevel skulle kassere maden. Det får vi fra lokale supermarkeder og en lokal bager og en lokal grønhandler, både her i Humlebæk og i Niveau, For vi har jo to afdelinger. Vi har lige åbnet en afdeling i Niveau her efter påske. Der kan være mange grunde til, at man som borger har brug for at benytte madkassens tilbud om gratis mad. Det er øh, sådan det, vi overordnet kalder økonomisk trængte borgere. Men øh, det kan jo være meget individuelt, øh, hvornår man synes, man er det. Altså nogle mennesker kan leve en måned for 1000 kroner, og nogle mennesker kan ikke få 3000 kr. til at slå til. Øh, vi oplever at der er rigtig mange på overførselsindkomster. Men det kan også være, at man er midt i en skilsmisse, har to boliger eller noget andet. Altså, der kan godt være, man kan godt være periodevis økonomisk trængt. Det kan også være, at man egentlig har okay styr på sin økonomi, og så får man lige en stor tandlægeregning, som gør, at det er svært at få inden til at mødes der sidst på måneden. Så man kan være enten økonomisk trængt sådan hele tiden, eller det kan også være bare en gang imellem, at man har brug for lige at få lidt mad med hjem. Ja. Men hvorfor vil Mette bruge så meget tid og energi på at arbejde som frivillig på Madkasseprojektet? Jamen altså, det er der mange grunde til. Jeg, jeg brænder for at mindske madspild. Jeg synes, vi smider 700.000 tons mad ud om året i Danmark. Det er i hvert fald de sidste tal, jeg har set. Og det er rigtig, rigtig meget. Det er jo både i produktionen, og også i forretningerne, og også hjemme i vores private liv. Men vi kan godt gøre noget for at minske det madspild. Og og det er en af de ting, jeg brænder for. Samtidig kan man sige, så synes jeg, at det er ubærligt at kassere alt det mad, samtidig med at man ved, at der er folk, der har svært ved at få penge nok til mad. Så den kombination af de to er jo super god, synes jeg. Med ja. Mette får god hjælp til at håndtere maden fra en række andre frivillige. Det er fordi, jeg synes, at det blev startet op. Der synes jeg, at det var et godt projekt, og det er derfor. Og jeg er glad for at være og det jeg synes, det er fint at stå og dele mad ud. Det er ikke sjældent, at der bliver fældet en lille tårer, når folk kommer for at hente deres mad. Ja, men jeg oplever folk, der kommer og græder over, at de ikke har nogen penge og er flove over at komme. Og så græder at de af glade, når de går med deres varer. Så giver vi dem et kram, og vi er jo næsten alle sammen, der står her og uddeler en form for psykologer en gang imellem. Så vi græder sgu også nogle gange, når de går. Og for mig giver det rigtig god mening at hjælpe andre, samtidig med at man bekæmper madspil. Det giver mening, at det giver bare rigtig meget mening med livet, og at kunne hjælpe andre, det gør det for mig. Og jeg synes, det giver mening for miljøet jo, at kunne være med til at mindske madspil, og der kan vi jo alle sammen gøre en lille smule. Ikke? Men altså at se, når folk kommer og henter mad, hvor glade de bliver for det, vi har. Altså det, det, giver bare et utroligt løft, og man bliver glad af det. Madkassen holder til i Frivillig Center Fredensborg. TV Kronborg benyttede lejligheden til at mødes med Vera Vettelsen, daglig leder i centret. Frivillig Center Fredensborg det er en paraplyorganisation, hvor foreninger som Kræftens Bekæmpelse, Madkassen, Dansk Folkehjælp, Ældresagen og mange, mange andre er medlemmer. Og så arbejder vi sammen om at synliggøre det frivillige arbejde, og for at få flere frivillige, til at blive frivillige. Frivilligcenteret huser en stribe forskellige foreninger. Jamen, det er, det er rigtig mange. Altså, vi har cirka mellem 45 og 50 øh, foreningsmedlemmer, og så har vi 60 medlemmer. Så foreningerne, jamen, øh, kom lige et postbud. <laughs> og, øh, Jamen, det er for eksempel kraftens bekæmpelse, det er læger uden grænser, det er dansk folkehjælp, det er ældresagen, det er alle mulige forskellige humørsvenner, det er alle mulige forskellige inden for de sociale arbejder. Frivilligcentret har netop haft besøg af Mette Frederiksen, formand for Socialdemokratiet. Og det betyder meget for Vera, at man også fra politisk hold lægger mærke til det frivillige arbejde. Det er rigtig vigtigt, det og det er rigtigt, at vi havde besøg af Mette Frederiksen i tirsdags og det var en, vi havde en rigtig god dag der var 12 foreninger som var kommet her i frivilligcenteret og havde forskellige møder og de kunne så fortælle Mette Frederiksen om hvad de går og laver til dagligt og det var jo alt fra, at man laver besøgsgrupper, til man laver madspil, som I lige har været inde og kigge i madkassen, og til man laver nogle, nogle spis- og komme sammen arrangementer for folk, som er ensomme. Det betyder rigtig meget, at vores politikere er opmærksomme på frivilligcentrene, fordi fra et frivilligcenter, der er der rigtig mange borgere, der laver frivilligt arbejde. Og her i Fredensborg Kommune, der er vores politikere også meget fine og, og dygtige til at bakke op om os. Vera har stået i spidsen for centret i seks år, men går snart på pension. Og det har været nogle travle år, som hun nu kan se tilbage på. Jeg har haft travlt. Jeg har haft travlt med at bygge frivilligcentret op. Heldigvis er det jo det sådan, at jeg har en erfaring i at bygge frivilligcenter op. Det her det er, nummer, det er nummer fire frivilligcenter, jeg har bygget op fra bunden af. Øh, så det bliver det, det, er også ligesom at give slip øh, på et godt projekt. Øh, men nu kan det også sagtens køre med nye kræfter, så det har jeg det helt fint med, og jeg glæder mig til at få lidt mere fritid. Vera ser lys på fremtiden for Frivilligcenter Fredensborg. Fremtiden, den tror jeg er, er, rigtig positiv. Der er så mange gode kræfter i gang, og der er rigtig mange borgere i, Fredensborg Kommune, som gerne vil lave frivilligt arbejde. Mange kommer ind ad døren og siger, at oh, jeg har en idé til et projekt, kan, du ikke hjælpe med det? Så det, bliver også, det vil jo fortsætte det gode arbejde for den nye leder, som kommer. Man ved ikke endnu, hvem den nye leder bliver. Og nu glæder vi os til at nyde sin pensionisttilværelse. Jamen, jeg glæder mig jo til at få lidt mere tid, både til mine børnebørn og til min jeg maler øh, akvareltegning, og, og jeg rejser en del, så det glæder mig rigtig meget til at få mere tid til. Succesen med madkassen i Humlebæk har betydet, at de nu også er startet op i Niveau. Ja, altså vi startede jo op her for halvandet år siden, og der er det jo rigtig dejligt at kunne fortælle, at vi lige har åbnet en ny afdeling i Niveau, i Niveau Nu, som ligger også, ligesom her i Humlebæk, ligger centralt i et boligområde. Og der er jo også allerede begyndt at komme lidt gang i butikken der, så det er rigtig dejligt. Jeg ved ikke, om vi udvider yderligere, fordi der skal jo hele tiden være frivillige kræfter til at løfte opgaven. Så man kan sige, hvis der er nogen, der ser med her, som har lyst til at være frivillige, så er de jo også velkommen til at kontakte mig. Ja, for det, det øger jo vores muligheder for at udvide. Men vil der blive ved med at være behov for et projekt som Madkassen? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om der bliver ved med at være brug for os, eller om det måske vinder på et tidspunkt, at man finder nogle gode ordninger, så man ikke skal smide så meget mad ud. Måske forretningerne får bedre mulighed for at afmåle, hvor meget de køber ind. Men også, at mange af de borgere, der så har brug for madkassen, får bedre mulighed for at klare sig. Så det er meget svært at sige, hvad der sker. Og det er frivilligt arbejde, det, det kan glide fra hinanden på ingen tid, og det kan også vokse på ingen tid. Det er jo det, der er det spændende ved frivilligt arbejde.